Velkommen til Pyro Business. Vi befinder os nu i et af vores locations, hvor vi har optaget en af vores sidste scener, Aktion 2, og vi er lige blevet færdige med at optage de aller sidste scener på sættet. Det er nemlig rigtigt, og vi optog på en dejlig solskinsdag, hvilket I ikke kan se nu, men jeg blev rigtig rød i hovedet og fik en god ja. Vi vil simpelthen fortælle, at vi har oprettet en Facebook-side, der hedder Traveling Pictures, og en YouTube-channel, der hedder Traveling Pictures. Og der vil I løbende kunne følge med i at se nogle billeder og se vores teaser og vores trailer, som vi nu går i gang med at lave. Vi har været i gang i knap 2 år med planlægning nu, og det sidste år har vi filmet, vi startede sidste sommer, og har nu afsluttet det her sommer 2012. Ja. Og det bliver... Og det har været lang tid undervejs, fordi vi ligesom er blevet klogere på, hvordan man laver sådan en film. Vi startede fra bunden af og sagde, at vi havde faktisk overhovedet ikke noget erfaring med noget som helst. Så i starten der kom vi bare og sagde, at nu filmer vi det her, vi har en idé om det. Og så stiller vi et kamera op der, og så laver vi lidt slag der, og vi laver lidt og sådan noget, og så kører det sådan. Men jo længere vi sådan kom, jo mere fandt vi ud af, at det kræver jo, altså det kunne jo lige sagt sig selv, det kræver jo storyboard, det kræver jo mange års planlægning. Men det blev til meget mere, end vi havde regnet med. Det blev til en meget længere film. Man kan sige, at vi i den første scene i sommeren 2011 gik ud og optog med kamera, nogle våben, nogle bad guys og et eller andet sæt tøj. Og så til, at vi er kommet hen på det her et år senere, hvor vi har forskellige lyssætninger herinde. Fra forskellige vinkler. Vi har haft diverse slow motion og meget større scener, end vi egentlig havde regnet med. Ja. Et budget, der egentlig hedder 0, og som vi nogenlunde holder os til. Ja, vi har i hvert fald ikke brugt særlig mange penge. Det er i hvert fald ikke nogen. Ja. Og det fedeste ved det her, det er jo netop, at man lærer en hel masse. Så jeg vil råde andre, hvis der er nogen, som har en idé eller en drøm om at gå ud og lave noget sådan lidt film, så synes jeg simpelthen bare, man skal gøre det. Fordi man lærer så meget fantastisk, altså samarbejde. Lige nu, der har vi en teaser ude, som I netop også kan se på vores Facebook-side, og I kan se på YouTube. Samtidig så kan I også følge med på City Life, som laver en serie om en hel masse artikler om vores film her. Så I vil løbende kunne følge med på de 4, der allerede ligger derude nu, men samtidig også dem, der kommer til at ligge i fremtiden. Ja. Men det var alt for nu. Så jeg håber, I vil følge lidt med på vores kanal, og så håber jeg på gensyn. Ja, vi ses.